Vejret er ved at ændre sig, også i Danmark. Årsagen er den globale opvarmning. Voldsomt vejr, pludselige skybrud og andre katastrofer er nu de tydelige spor, vi kan se. Vores højteknologiske verden er, som mange tror, ikke årsagen til de nuværende klimaændringer. Ændringerne er menneskeskabte og er forårsaget af de ressourcer, vi vælger at benytte til den teknologiske udvikling. Som konsekvens af vores valgte ressourcers forurening er havisen omkring Nordpolen og den grønlandske indlandsis begyndt at smelte, og det går hurtigere for hvert år, der går. Den globale opvarmning vil i fremtiden føre mange konflikter med sig, men det kan vi vælge at ændre, og ændringen skal ske nu. Global opvarmning, det må det er ligesom forurening, f.eks. når bilerne de tænder, så går røgen op til atmosfæren af bilerne. Altså solen stråler ned på jorden, og så kører den op igen, men det kan den ikke. Fordi at røgen spager. Og så smelter isen på polen. Det er så... Nej, det ved jeg ikke så godt. Jeg har det virkelig ondt, for jeg synes, Danmark er et godt land. Det synes jeg også. Synes jeg ikke ville være særlig fedt, at man skulle være så mast i nogle lande. For eksempel også i Berlin, der er det jo meget mast, fordi det er et meget lille land i forhold til, hvor mange indbyggere der er. Eller i Tokyo. Ja. Det tror jeg, det kommer til at blive et problem generelt, fordi vi allerede nu er så mange mennesker, at vi så skal flytte til endnu mindre plads, og måske med endnu dårligere forhold. Fordi han er stedig, og han kun tænker på sig selv, og han ikke tænker på andre mennesker. Jeg tror også på mange ting, som vi ikke tror på. Ja, det mener jeg. Fordi jeg vil ikke have, at Danmark skal blive oversvømmet, eller nogen lande bare generelt. Og så forurener det. Og så kan dyrene på Polen heller ikke leve. Ja, det er klart. Det gør mig bange. Jeg tror, jeg kommer til at tænke på det. Ja. Men hvad gør politikerne for at sikre de næste generationer en bedre fremtid? Vi mener, at Danmark gennem skiftende regeringer og gennem mange år faktisk har gået forrest som et foregangsland for dels Europa, men dels også i hele verden med vedvarende energi. Vi er verdensmestre i vindmøller, for nu at sige det sådan lidt populært. Og det skal vi have udbredt til andre lande, og det skal vi udnytte, at vi er foran. I Danmark har vi et særligt ansvar, fordi vi er et af verdens rigeste lande. Vi er et af de lande, som i forvejen kan noget på klimaet. Vi har for eksempel allerede meget vindmøllestrøm. Og derfor skal vi gå foran. Vi skal være et af de lande, der kan vise resten af verden, at vi kan være et rigt, velfungerende land og samtidig have 100% vedvarende energi om ikke for mange år. Men hvad har en klimaekspert at sige til det? Altså man kan sige, at i løbet af de sidste mange år er der sket mere og mere fra politisk side. Jeg synes, at klimakrisen er en af vores tids største kriser. Og vi har jo skrevet under i 2015 på det, der hedder Paris-aftalen, som er en historisk klimaaftale, som hele verden har skrevet under på. 196 lande. Og hvis vi skal leve op til den aftale og holde temperaturstigningerne under 2 grader, så skal der altså virkelig rykkes på klimaet i Danmark. Vi har nogle ambitioner om, at vi i 2030 skal have 50% af vores energi fra vedvarende energi. Vi vil være mere grønne, vi vil være mere miljøvenlige, mere klimavenlige end andre lande. Det kommer ikke sådan helt af sig selv, og hvis vi inden 2050 skal være stort set CO2-neutrale i vores energiproduktion, så kommer det heller ikke af sig selv. Så vi skal prioritere at forske inden for de her områder, også fordi det giver god forretningsmæssig mening for Danmark. Så der skal forskes meget mere i vedvarende energiteknologier, og det vil sige, det kan være vindmøller, som skal blive mere effektive. Det kan være, hvordan vindmøller integreres i energisystemet. Der skal forskes i solcelleteknologi, solvarme. Men en af de allerstørste ting, der er vigtige nu, det er at forske i energilagring
Altså hvordan vi kan gemme energi, fra vi producerer den, til den skal bruges. Som vi herinde i Concito har set, at der er stor interesse lige nu for at få noget mere forskning, det er inden for det, der hedder adfærdsområdet. Og det er det, der handler om, hvordan vi som borgere i samfundet ændrer vores adfærd og vores hverdagsvaner, så det bliver mindre klimabelastende. Jamen, hvis ikke vi gør noget i fællesskab i verden for at imødegå opvarmningen og isen, der smelter osv., jamen, altså det korte og sådan lidt poppede svar er, jamen så drukner vi. Vandstanden stiger. Der er lande, som vil forsvinde fra verdenskortet. I Danmark, jo, der vil det også have nogle konsekvenser. Der er nogle mennesker, som får tættere til vandet. Der er nogen, der kommer til at bo i vandet. Men for andre lande, der kan det være hele nationers eksistens, som står på spil. Klimaforandringerne betyder også meget i forhold til tørke og vejrforhold mange steder, og det vil skabe en kolossal strøm af klimaflygtninge i hele verden, som vi har vanskeligt ved at forudse, hvor kommer fra. Vi skal blive bedre til at sikre, at mennesker bliver hjulpet, og at så mange mennesker som muligt bliver hjulpet. Og at man derfor bliver det så tæt på der, hvor man flygter fra, hvad enten det er på grund af krig, død, ødelæggelse, vandmasser, klimaforandringer eller hvad det er. Fordi så kan vi hjælpe flere. For os er enhver flygtning et menneske, som er i nød. Og det er utrolig vigtigt, at vi ser mennesker, der kommer til landet som mennesker i nød og hjælper. Så hvis ikke vi får løst klimakrisen i tide, så skal vi altså bruge en masse penge, og det er rigtig mange penge på at tilpasse os. Det er jo noget, der bliver diskuteret rigtig meget, også det her med, hvordan vi skal tilpasse os, at vi bliver mere mangfoldige i samfundet. Og så skal man finde ud af nogle måder, ligesom at folk skal lære at tolerere hinanden og se værdien i forskellighed i stedet for faren i det. Så samlet set er det rigtig vigtigt at få gjort noget ved klimaforandringer. Altså klimaforandringer er en realitet. Vi kan mærke det allerede i dag, at det kommer kun til at blive værre med årene. Vi står lige nu i en situation i verdenshistorien, hvor klimakrisen kommer til at bestemme, hvordan vi skal leve fremover. Og den måde, vi håndterer klimakrisen på, har enormt stor betydning for, hvad for en verden vi skal indstille os på at leve i. Vi giver den fuld skrue nu og løser klimaproblemerne. Så kan vi faktisk få en verden, som er god at leve i fremtiden. Nu kan det godt være, at du tænker, jamen, jeg er bare et menneske, vi er bare et lille land. Hvad gør det af forskel, at vi gør noget? Det gør det en forskel, at vi går forrest. Og det skal der være nogen, der gør. Det skal være de bedste, der gør det. Og det er os. Verden skal gøre noget ved global opvarmning nu!